Lumensense er et amerikansk ejet selskab, og vi er her i Danmark 18 ansatte. Og så har vi en sælger ansat direkte i Tyskland til at dække det tyske marked. Vi har her i huset samling og test og kalibrering af nye instrumenter. Og så har vi selvfølgelig levering, service og salg og support og udvikling. Vores kerneprodukt er en fotoakustisk multigasmonitor, der hedder type 1412, som er et bærbart instrument. Og vores kerneapplikationer er måling på stalddyr, hvor det er måling af ammoniak, lattergas og metan, udledningen fra produktionen af husdyr. Og en anden en er måling på switchgear, hvor vi på kraftværker og transformatorstationer måler på lækager fra SF6, som bruges som isoleringsgas. Måleprincippet er, at vi sender IR-lys ind i et målekammer. Målekammeret er lukket, og ved at choppe lyset ind i kammeret, altså tænde og slukke for lyset, så får vi frembragt nogle vibrationsændringer eller nogle lydændringer i kammeret, trykændringer af det. Og det er lige med lyd, og det måler vi med en målemikrofon. Ved så at lukke et ganske bestemt bølgelængde ind, som vi ved, at gassen, vi måler, vil måle på, reagere overfor, så kan vi måle gassen. Når vi får en lyd, så kan vi måle, at gassen er der, eller detektere, at gassen er der. Og størrelsen af lyden, altså amplituden, den er mere eller mindre lig med koncentrationen. Samarbejdet med Bjürgert består i, at Bjürgert denne her gang har været med til at designe manifolden i vores produkt. Og det er også Bjürgert, der står for at producere og samle den. Da vi startede udviklingen af den og startede diskussioner med Bjürgert, så havde vi et fokus på, at vi ville have det så enkelt som muligt i det nye instrument. Vi vil gerne undgå så mange slanger, som det kunne lade sig gøre, inde i apparatet, og få det så kompakt som muligt. Flowberetningen gennem ventilen var vigtig for os, fordi den arbejder sammen med vores gasmonitor, og den kører med 2 flow, og ventilen skal kunne håndtere begge flowene. Samtidig så ønsker vi at have så lille en volumen som muligt, som vi skal skylle fra vores målepunkt og så ind til gasmonitoren. Systemet det er bygget op, så det er modulært. Det består af som minimum en 6-kanals manifold med ventiler til at tage en luftprøve ind for 6 forskellige kanaler. Så har vi en centerblok, hvor vi kan lede gasprøven til gasmonitoren eller til en ekstern pumpe. Fordelen er, at i det gamle produkt, der kunne vi måle på 12 kanaler fast. Med den nye, der har vi så reduceret, så vi bare med én multipoint-sampler kan løse og have 24 målepunkter i det samme instrument. Så det fordelen er, at vi sparer et instrument.